Så er der julehygge. Pakkelej. Julehygge. Glædelig baghjul. Glædelig baghjul. Her har vi søster Hjelve. Og svoger Henrik. Og Karl. Med beaver. Og Milo. Og jeg kan ikke huske den langhårede der. Og fætter Christian. Og fætter. Er det også en fætter? Fætter Christoffer. Og Nikolas. Nej, det er onkel Nikolas. Onkel Nikolas. Og vi skal til at pakkelej. Og i dag er det den 26. Og vi har været nede på hotel og holdt ferie og holdt juleaften. Og herude er vejret fantastisk. Blå himmel. Og poolen den kører ved at rense sig. Og ja, og meget hyggeligt. Julehygge, og nu skal vi til at lege pakkelej, så nu har jeg heller ikke tid til at lege med eller snakke med jer mere. Så tak for hilsen. Ja, jeg skal også lige være med. Hej. Glædelig jul. Hvem fløjter I til? Nå, okay. Okay, så suger vi lige ind, og så stopper vi her. Flot. Juledepression. Nå, ud og ringe.